Hej, jeg hedder Kasper, og hvis I kan se, så har jeg også en YouTube-kanal som Vilas, og jeg er også begynder. Og i dag skal vi se, hvad der er i den her pakke. Hvis I kunne se det, så glad på godt den her pakke. Hvad er der i den? Okay. Så ser vi lige. Den her pakke. Først så åbner vi her. Wow! Der var noget, som I ikke måtte se. Det første vi har er en pude. Det andet vi har sådan her. Det åbner jeg lige om lidt, efter jeg har vist jer noget andet. Den tredje ting er sådan her. Jeg ved ikke, hvad det er. Så ser vi lige, hvad det er. Lige om lidt, så har vi den sidste ting i pakken. Eller er der noget endnu mere? Så har vi sådan en her. Hvem kan gætte, hvad det er? Til sidst har vi også sådan en pakke. Den åbner vi lige. Jeg tror ikke, det er noget til mig, det her. Så noget her. Okay, det her det er ikke noget til mig. Det kan I så ikke få se. Så åbner vi den her. Skal man slække det her. Se! En taske! Hej, vi ses! Nej.